Kan man ikke lige sænke lyset lidt deroppe? Og ikke fjerne lyd. Ikke se skid. Okay. Beat. Tror du har sagt, men det gør det sgu ikke til en post. Jeg er så gammel i mig i din fisk. Jeg er på til, selv om jeg er fælles. I får 85 cent. Du skal spille på forældrene. Det der alvor, putter salvis. Undskyld, vi har ikke noget at øve, mand. Det er helt vildt. Jo, jeg er ikke typen, der venter på verdensenden. Og jeg er ikke typen, der prøver at have en særlig stemme. Jeg siger bare min mening. Jeg synes det er noget, at vi skal have klassedeling. Men på den anden side er alt godt. Alt fungerer, og alt og min kæreste er så flot. Men selvom jeg er single, så tager jeg det fra den her vinkel. Jeg prøver bare at sige til verden, at vi er de eneste, der kan klare smerten. Men jeg har kun for sjov, så vi har ingen grund til at føle os flove. For jeg har en swagger, mens jeg tjekker, men ikke fatter. Ender op i fysiske debatter og skvatter. Kigger ud i byen og venter langt, mens jeg tænder sidste slang. Håber ikke holder dagen lang. Sætter håret, jeg skulle ligeglad med folks meninger. Det er blevet Oscar-kåret. Så jeg står her på scenen foran jer. Men jeg er ikke sådan her, I don't care. Vi ved, vi er lige foran os. Vi vil ikke stikkes ud eller komme og løfte os. Så lyt til min beat, det her er min sweet. Damn, jeg kan det shit. Og hvorfor spille lydet med at være generet? Godt nok, at det ikke er det andet sted, du kan være ekspert. Men vi får skød som skole. Vi er ikke generet og skinner som 1000 sol. Men det kan du sgu da ikke til fra os. Livet er at leve lever et helt liv, hvor det ikke er nødvendigt at slås. For at blive på toppen. Folk siger, det kunne blive svært at stoppe det. For mig Alexander vi skulle da lige glade. Vi chiller med musikken, og vi er på dagen og flade. Amen. Ja, man. Ja. De banker på mig på min brune.